Marcus Mørk, I taber med 36-27 til Aalborg håndbold i dag. Prøv lige at først at sætte dine ord på kampen. Jamen, det var en rigtig svær kamp for os. Det vidste vi også godt på forhånd. Man synes egentlig, vi prøvede at spille så nogenlunde frisk til. Og synes egentlig, at vi lykkedes med mange ting, som vi sådan har snakket om hjemmefra. Men om det er manglende kvalitet fra vores side, eller et skarpt Aalborg-hold, det er jo måske lidt en blanding. Faktum er i hvert fald bare, at vi ikke får scoret på det, vi gerne vil. Og så straffer Aalborg os godt i dag. I har ellers fået en rigtig god start, hvor I blandt andet også har slået GOG. Er det et stærkere Aalborg-hold, I møder i dag, end de to andre hold, I har mødt? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes, der er sindssygt god kvalitet på samtlige Aalborg-spillere, så de kan jo bare skifte ud, som de vil. Og så bliver der bare bibeholdt saft og kraft for de spillere, der kommer ind. Og det har vi lidt svært ved at stå imod. Så jeg synes, Aalborg står rigtig stærkt. I følger godt med i starten jo faktisk, og så får Aalborg slået det her lille hul, som de så bygger videre på. I kommer heller ikke helt til så mange mål i første halvleg. Er kampen afgjort der ved pause? Jamen det er den vel egentlig lidt, altså plus 8, ikke? Var det ikke sådan? Så det, ja, det ved vi godt, der skal jo mindre mirakel til, før at vi kan komme tilbage i sådan en kamp. Og det prøver vi selvfølgelig at jagte, men altså det er jo bare status quo i anden halvleg. Så det gør ondt, at vi ikke kan få sat lidt en prop i første halvleg og ikke komme så meget bagud der i første halvleg. Som sagt har I fået en god start. Man kan også godt se den kvalitet, jeres hold indeholder. Hvad er det nu? Det er vel bare at smide sådan en kamp væk, lige kigge på dem og så sige, så skal vi videre. Jamen det er det. Det er bare at kigge på de gode ting, og så måske lige justere nogle af de små ting, vi ikke gjorde så godt. Men vi kommer ikke til at græde snot over den kamp her, eller tænke, at nu ramler det hele. Vi arbejder videre med de ting, vi sådan har lykkes godt med, og vi lykkes også med nogle ting i dag. Så arbejde videre med det, og så se, om vi ikke kan nappe 2 point mod Skanderborg næste kamp. Tak skal du have. Selv tak.